har startet den. Ja, kom. Jeg vil godt vise jer noget i dag. Hej, jeg hedder Victor. Hvad laver du, Emil? Jeg går rundt. Hej, jeg hedder Victor. Jeg vil godt lave en salsa for jer. Alle sejt. Ja, jeg er bare så sej. Se, kan I det her? Alle sammen? Jeg kan også noget andet fedt. Du er en dealer! Alle sammen er det ikke rigtigt, han er en dealer, der hopper eller over salto. En dealer, ja! Nej, han er en god ven. Jeg skal også lige vise jer noget andet. Jeg skal bare lige hente nok også. Nu stopper vi lige videoen. Nej, Emil. Okay. Vi skal bare lige optage noget her. Ja. Kan du se mig? Emil, kom lige. Hej, jeg skal lige vise jer noget med en bold. I dag. Det er et meget sejt trick. Det her kan jeg også gøre på hjemme hos jer selv, hvis I har et trampolin eller noget. Okay. Du er sindssyg. Okay. Kigger I? Ja. Nej, det var ikke lige det, jeg stod i. Det var sejt, hva'? Ja, det var også lige noget andet. Og se, hvad man også kan. Ej, Nu stopper vi sgu videoen. nej, Emil. Gør du ikke? Nej. Ja. Oh, fuck. Det var faktisk det. Han er god, hva'? Nå, Nu stopper vi den. nej, Emil.